Tak. Fra Ranum Efterskole, Efterskole Girls. Jeg hedder Elisabeth. Olivia. 1. Hvad har du på? Efterskoletrøje, som jeg låner min roomie, så det er ikke mit efternavn. Spærling. Ranum Efterskole. Og et par sorte bukser, helt normale. Og det er det. Jeg har bare en super nice striktrøje fra Vila. Og et par Dr. Denim bukser. Yes. Mine bukser er for Only, hvis du må vide det. Har du nogensinde været forelsket? Ja. Har du? Ja, det tror jeg. Alle har. Okay, har du nogensinde haft et forfærdeligt brud? Ja. Ja. Det har jeg sgu ikke lige. Sikkert for dig. Hvad hedder det, når man siger sådan noget? Forever Alone? Ja, Yes. Hvor høj er du? 71, tror jeg. Der omkring. Hvor meget vejer du? No information on that. Too much information. Har du nogle tatoveringer? Nej. Nixon. Har du nogle piercinger? Andet end ørering, men det har jeg ikke i lige nu. Nej, det har jeg heller ikke. Yndlingsfiktive par? Okay. Et fiktivt par, hvad er det? Det ved jeg ikke. Okay. Fiktiv, det er ikke sådan noget fiktion og sådan noget. Sådan nogle par, der ikke findes eller noget. Sådan noget, som vi bare... Okay. Tom og Jerry. De er kærester. Jeg tror, de mener sådan en kærestepar, sådan... For eksempel... Minnie Mouse og Mickey Mouse og... Er det fiktivt? Er det ikke det? Det ved jeg ikke. Okay. Okay. Favorit tv-serie show? Jeg har ingen idé. Jeg har rigtig mange. Jobber Marie. Så vil bare virke. Yndlingsband? Jeg kan godt lide The Weeknd. Jeg kan godt lide... Script. Det var sådan set det, jeg kunne lide. Forskelligt. Noget du savner. Randers, mit hjem. Meget. Det er dejligt at være på efterskole, men jeg savner min familie. Samme her. Eller mine venner. Men jeg finder også bare ud af, hvor meget det betyder for en afsted. Favoritsang? Hvorfor din hører vi meget lige nu? Boosted. Men vi Boost. hører også meget The Boost. Thinking About You. Ja. Vi hører også rigtig meget Everyday. Nogle forskellige. Smoke weed every day. Ikke dem. Nå, okay. Ikke så. Den der Everyday I'm Nå, den. Nej, jeg ved det ikke. Feeling fan. Okay. Hvor gammel er du? 15. Men jeg fylder 16 om 34 dage, tror jeg. Og jeg fylder den 11. december. Hvilke stjernetegn er du på Skorpion? Skytte? Hvad leder du efter i en partner? Bæk. Jeg ved det ikke. Det skal være lige så... Troskab. Ja. Favoritcitat. Jeg har en på min mobil. Ej, det har jeg også. Your love is like a drug, always making me high. Ja, okay. Mit er... Dans som om ingen ser det, elsk som om dit hjerte aldrig var blevet knust, syng som om ingen lytter, og lev som om der ikke var en dag. Smukt. Favoritskuespiller? Ej, hende der var med i den der film, den der actionfilm, som du sagde. Vi så på Popcorn Time i dag. Mila Kunis? Ja. Ja, den kan jeg rigtig godt lide. Yndlingsfarve? Det er i hvert fald ikke sort. Meget sort nejlakker. Nej, det er ikke sort, det er lilla. Det går bare lige lilla. Det lød virkelig ironisk, det der. Nej, det er lilla. Nå, okay. Det havde jeg faktisk som hovedtema til min konfirmation. Ja, det var også mit. Ej, var det? Okay, høj eller lav musik? Høj. Mellem. Hvor går du hen, når du er ked af det? På efterskolen er der ikke så mange steder at gå hen, enten når du er inde på toilettet, men vi har et fælles toilet. Eller også så er det bare lejligheder for live.
Så du har din egen lejlighed og kan gå på deres eget toilet. Det var meget heldigt. Det er også bare lækkert. Hvor lang tid bruger du i badet? Kvarter, 20 minutter. Jeg er også der omkring, fordi man kan ikke helt bruge den der halve time til en time, man plejer at bruge. Nej. Hvor lang tid tager det for dig at gøre dig klar om morgenen? Vi har sådan, det kan være, at vi står op sådan, jeg står op 10 minutter i 7, så tager jeg bare lige hurtigt sådan tøj på, og så går vi i morgen, går tur klokken 7 cirka. Ja, det er i hvert fald begyndt med. Så er vi tilbage sådan kvart over 7, 20 minutter over 7 deromkring. Så spiser vi til 7:30 og går op på vores værelse. Ja, og så kan vi lige bruge sådan 20 minutter på at lægge make-up og sådan nogle ting, hvis vi vil. Ja. Og børstænder. Det er vigtigt. Ja, børstænder. Har du nogensinde været i en fysisk slåskamp? Fysisk slåskamp? Turn on. Gå ud fra det på fyre, eller? Nej, piger der. Turn on er klart, hvis han dufter dejligt, og hvis han tør vise en kan lide. Og sådan viser det sådan foran andre, fordi så føler man sig sådan specielt. Turn off, det er, hvis han lugter forfærdeligt, eller overhovedet ikke går op i noget i sig selv, eller han sådan er meget afvisende, eller Grunden til, at du startede YouTube, den kan vi godt svare på. Ja. Efterskole. Ja. Vi har jo lige startet. Ja. Så der er ikke nogen, der blogger her på efterskolen. Nej. Altså om efterskolen. Ingen. Jo, der er lige Sara Dyrhav, som laver sådan en make-up-video, men ikke sådan efterskolevideo. Ikke sådan nogen, der filmer omkring hvordan det er at gå på efterskole. Lige nu, det her det er vores første film, så vi filmer lige om os selv allerførst. Men så stort set det hele, det bliver hverdags efterskoleting, og tips og tricks, og tur til Brus og pizzeria, og delting, sådan nogle ting, hvis vi kunne det. Hvis vi kunne? Vi er roomies, vi bor sådan, hun bor over i nogle lejligheder, og jeg bor sådan på et 2-mandsværelse. Og så er det bare sådan, 2-mandsværelse. Ej, jeg kan godt lide min roomie. Men det er også et hyggeligt værelse. Det er hendes værelse, vi filmer på lige nu. Noget du frygter? Edderkopper. Kan jeg kigge på billeder af dem, ligesom du så tidligere? Jeg ved sgu ikke, hvad jeg frygter. Jeg blev smidt ud på efterskolen. Ja, det er virkelig noget. Ja. Jeg vil ikke engang, men der bare frygt for at komme hjem sådan et par dage. Ja, for en tænker. Afklaring. Det sidste, der fik dig til at græde? Jeg fik en gave sendt fra min familie. Der blev rørt. Jeg kan ikke huske sidst. Det kan jeg ikke huske. Lang tid siden, og jeg ved faktisk heller ikke helt, hvad grunden var. Ja. Den sidste gang, du sagde, du elskede nogen? Jeg siger det hele tiden til hende her. Ja. Eller til Malte. Du hører. Ja, Malte og dig og Benedikte og alle de andre som lever. Ja, jeg ved ikke lige, hvornår jeg sagde det sidst. Nej, det ved jeg ikke. Jeg elsker dig. Lever. Lige nu. Hvad er betydningen af dit YouTube-navn? Ja, efterskole, girls, det siger lidt det hele. Altså, ja. Der er ikke så meget at sige. Den sidste bog, du har læst, det er... Jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke. Jeg kan huske, hvornår jo, jeg læste sidst. det var 9. Vi læste sådan en, der hed 1, 2, 3 nu. Ej, den har vi også læst. Hej. Ja. Den har vi læst. Den var god. Okay. Hvilken bog læser du for tiden? Heller ikke mig. Man har ikke tid til det her. Overhovedet ikke. Den sidste tv-serie, du så? Du så? Det var The Carrie Diaries. Jeg så den der, som er Little Pretty Liars. Little Pretty Liars? Nej! Pretty Little Liars. Pretty Little Liars. Hvem var den sidste person, du talte til? Det var i hvert fald ikke Olivia. Jeg overhovedet ikke. Yndlingsmad? Lasagne. Det samme faktisk. Et sted, du gerne vil besøge? Oman.
Ja, der skal vi hen på kultur. Det glæder jeg mig så meget til. Det er lækkert. Et sted, du gerne vil besøge. Det har jeg lige læst. Hvor var det sidste sted, du har været? Ja, vi har lige været på pizzeria. Det er der faktisk nogle billeder på vores blogger Delight. efterskolegirls.bloggersdelight.dk. Og der har vi snart sat et indlæg op, hvor at vi har et link til blandt andet den her video. Og vi har sendt billeder af sådan. Billeder af vej til pizzeriet. Ja. Har du et crush? Hun har noget. også. Har du? Nej. Hvornår var sidste gang, du kyssede nogen? Altså, jeg kyssede dig. Nej, jeg ved faktisk ikke, hvem den sidste, jeg kyssede var. Det var tidligere i dag. Men jeg tror, det var dig. Sidste gang nogen fornærmede dig? I fornærmer mig faktisk ret tit, der er det. Ja, det gør I. Det gør I det. Din favorit sliksmag? Godt lide lakrids. Jeg kan godt lide jordbær. Ja, jeg kan også godt lide sådan noget jordbær noget sådan noget. De der de sødt mund, og dufter. der, Ja, de der eller de der hunde der. Og så dufter de bare, når man har spist dem. Ej, de er så gode. Helt. Hvilket instrument kan du spille? Hvad får dig til at tro, at jeg kan spille et instrument? Nej. Jeg kan ikke spille noget med noder. Jeg skal ikke spille noget. Nej. Overhovedet. Hvad er dit favoritsmykke? Mit, det er det her armbånd, som jeg fik på fødselsdag. Og mit ur, som jeg fik konfirmationsgave. Ja. Mit, det er en halskæde med et hjerte, hvor man kan åbne det. Og så er der et billede af mig og min søster, hvor der står I love you på. Det fik jeg til min konfirmation. Og så havde jeg det på i lidt over et halvt år, uden at tage det af. Den sidste sport, du har gået til, dans. Vi går til dans. Ja, dans. Vores profilfærd dans. Vi danser en hel del. Vi skal til London på lørdag, søndag. Søndag er det klokken 3 om natten. Ja. Sidste sang, du sang? Det var den der, vi lige har sunget. Jeg kan ikke huske, hvilken det var. Vi kan også lide den der All my love, I would give you if you want. Ja, med Rock Casino. Favorit score replik? Skal du med bag tanken? Skal du med over at købe en cola i tanken? Vil du med hjem og se min samling af klistermærker? Ja. Har du nogensinde brugt den? Nej, jeg har lige brugt. Vi bruger den hele tiden på den. Og det hjælper. Sidste gang du har hængt ud sammen med nogen? Altså, vi er på en efterskole. Det er sådan set hele tiden, og du kan ikke rigtig sige, hvem du sidst har været sammen med, fordi du er sammen med alle. Hvem skal ellers lave dette tag? Dig. Og især hvis du går på den her efterskole. Ja. Eller på en efterskole. Vi råder alle, der går på efterskole, lave et TMI-tag, eller i det mindste lave et eller andet efterskole noget, fordi det er vildt sjovt, og det er bare dejligt at have nogen på efterskolen, der gør det. Det. Inden jeg valgte at gå på efterskole, der så jeg en hel masse efterskoleblogs for at se, det var ikke rigtig nogen. Nej, nemlig, der var ikke rigtig nogen. Jeg ville finde bucketlister og pakkelister og bare hvordan det var. Hvilket vi også vil lave. Ja. Og jeg tænker bare, at det er sådan meget fedt at se, hvordan det er, inden man sådan vælger det. Derfor tænkte jeg, at jeg skulle lave det lige meget hvad. Nu er det meget nej. Ja. Yes. EXO, Olli. Beth.